Kære Melanie, tak. Tak for at være den du er, og for mig til at finde mig selv. Det betyder meget for mig, og jeg håber du aldrig nogensinde vil forlade mig. Du har ændret min hverdag til at være okay, til at være helt vildt god. Jeg glæder mig hver dag til at komme i skole. Bare for at se dig, for jeg ved du gør mig glad. Og når du først har gjort mig glad, så fortsætter jeg med at være glad. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det var uden dig i min hverdag. Men jeg kan huske de allerførste beskeder, vi skrev sammen på Manø. Vi skrev en radiator. Og jeg husker den dag, som om det var i går, da vi lavede random julemand-style. Vi blev bare så venner på en dag. Okay, prøv lige at tænke gang, hvis du ikke havde gået hen til mig og Majas seng og snakket med os. Så ville vi slet ikke kende hinanden. Det er vildt mærkeligt at tænke på. Okay, nu vil jeg være helt ærlig. Jeg kan ikke lide dig. Jeg elsker dig. Du er ikke okay. Du er den mest fantastiske person, jeg nogensinde har mødt. Du er ikke flot, men jeg er helt sikker på, at du er skidesmuk i alles øjne. Du er ikke min veninde. Du er mere end det. Du er som en søster for mig. Du er ikke nogen superhelt, men alligevel redder du min hverdag. Jeg kan ikke lide hende mere. Jeg kan ikke lide mere. Den 26. september 2012 skete der noget fantastisk. Jeg fik mig ikke bare en veninde. Nej, jeg fik mig en søster. Men den 14. marts 1999 skete der noget mere fantastisk. Der blev født en helt speciel person, nemlig dig. Tak. Tak, tak, tak. Tusind tak. For hvad du er.